Mr. Schneider, ey! Dennis Rommelej! Von Basteren! Æblesand, jeg ved ikke. Rundkulle! Prost! Skål! Ej! Scheisse! Ej! Hot for dumme! Ohne Pfande! Ej! Maschine kaputt! Rolig nu. Er det panden? Ja, det er noget pis. Vi kender nogen, der hedder... Har du hørt om NoPain? Mobiler! Telefoneren! Ja, lige præcis. Vi har ikke vist NoPain. Hej! Hot for dumme NoPain! Ej! Super! Hvad så der? Er der noget galt der? Ej! Bøjle! Hjælp dig! Nede under pande! Scheisse! Ikke noget problem, du. Vi klarer det nemt og hurtigt. Så tager jeg mit buleværktøj og entrer i dåsen. Jeg tror, jeg bliver bare... Jesus! Højt for dumme! Oj! Så den forsvinder, og bum. Super! Så har vi en ny dåse, så vender vi den om, kigger. Pantmærket er stadig intakt. Der er stadig en bule. Vi lægger dåsen ned igen. Entrer et buleværktøj i dåsen. Og så trykker vi forsigtigt. Så ser vi, om vi kan finde. Således. Så har vi repareret en dåse, og der er stadigvæk pant på.